Jeg har skrevet en roman, der tager dig med på en rejse. En rejse, der begynder i de københavnske forsteder, tager til Lolland, tager tilbage til Nordsjælland og helt ud til Thailand. Drømmen om det frie liv på landet får Toms forældre til at flytte fra den københavnske storbyforstad og ned til Lolland. Tingene går dog ikke helt som planlagt, og for at redde både kærligheden og økonomien, kommer der et plejebarn til familien, Nick. Mens idyllen krakelerer omkring dem, vokser Nick og Tom op i et komplekst had- og kærlighedsforhold til hinanden. En ulykke gør, at Nick bliver taget fra familien, og de to brødre mødes først igen som voksne, hvor Nick er flygtet til Thailand, og Tom tager efter ham for at redde sin bror, og måske også sig selv. Bogen giver et indblik i globale parallelverdener, hvor rige og fattige mødes på forskruet vis. Jeg hedder Jens Vilstrup. Velkommen til LaLandia.